Det kan få piskesmæld, hvis man... Rigtigt, hvis man gør den der. Hej! Åh, tillykke! Ej, når man ser sine venners barn for første gang, så er det vigtigt at tænke på, hvordan man reagerer. Shit! Pua! Hvor? Ej, tillykke! Tak. Tillykke, hvor er det fantastisk. Tak. Første gang, du ser barnet, så skal du altid lægge dit hoved i en vinkel på 30 grader og sige... Nå... No. Ej, er du så fin. Hvem synes du, hun ligner mest? Her er det vigtigt ikke at være for ærlig. Jeg synes, hun ligner Shrek. Ham der den store fede fra den der tegnefilm. Kæmpe stor og fed rosin. Hmm. Hun ligner da et pindsvin, synes jeg. Der er da lidt pindsvin over hende. Er det ikke det? Klat budding. Jeg tænker en smølf. Hvis hun ligner en smølf. Det eneste passende svar er... Hun har virkelig træk, hvor jeg begge to var. Men pas på. Er du ikke blevet spurgt om, hvem barnet ligner, så skal du ikke på eget initiativ besvare spørgsmålet. Og der er nok mest far, var Michael der. Jeg synes virkelig, der er mange af dine træk. Jeg er bare ikke biologisk far. Maria, hun havde en affære, så... Ja. Nu prøver vi.